Kør bare, hold nu bare. Ja, kør du bare til. Der blev ikke en handball. Kan man betale med mobile? Ja, det kan man nok. Okay, det er fint. Vi vil have muldmagi, en urne kribløg. Vi vil have mildu, mild og svaløg. Vi vil have alle ud og se de friske skud. For på den lange bane giver det overskud. Vi har sat den lige der.